Jeg tror lige, jeg går ud og ser, om de er gået i gang med at lave æblekage. Jeg går lige og køber noget selv til dem. Hvordan går det herude? Er I ved at lave æblekage? Ja, ja. Jeg skal bare lige have det. Så. Det var godt. Og der skal vi hen. Sådan der. Au, det er brændende. Derfor er det koldt. Skal det være koldt? Mm. Skal være ikke, ja. Du kan altså ikke få smør af med koldt vand. Gå du over og tør fingrene der også igen. To sekunder. Skal vi have noget sukker? Rørsukker skal vi have. Ja. Det har vi her. Rørsukker hælder med i. Jeg tror, så har vi ikke noget. Vil du have æblekage? Mhm. Hvor lækkert. Vi skal have en hånd. Rørsukker. Vi skal bruge 60 gram. Det håber, der er noget. Det håber, der er noget. Ja, så kan det være, der er noget i skabet, jo. Ja, det er. Bare med frostegården. Jeg skubber lidt til dig, Malle. Sukker er altså bare det lækkerste. Ja, undskyld, hvis jeg skubber kameraet. det vidste vi, hvad det er, ikke? Oh, der var rigeligt. Malle, så er det din tur til at hælde det op. De skiftes. Ja, det er også sødt. Ej, man, på smager. Ja, men det skal jeg hele med. Sukker er det der. Kør i forhold, ikke? Nå. Så skal vi bruge... Og du spiser æble imens. Jeg danser. En lille smule sand skal vi bruge. En knivspids. Og det er det, jeg putter i. Og det kan jeg lige gøre. Fordi en knivspids, det er jo ikke ret meget. Det er lige sådan her. Nå. Så. Ikke mere end det der. Nej, det er meget lidt. Ja, så bare putte det. Men jeg må gerne prøve igen, fordi det var meget lille. Nej, vi skal ikke være særligt. Nej, noget andet mener hun. Noget andet? Nå, ja, okay. Bare sådan, så hun får lov lige at være med noget. Yes. Hvad med dig, Malle? Kommer du herover? Nå, så står jeg her. Malle spiser æble. Ja, nu skal vi gøre sådan. Er du lidt forkølet i dag, skal jeg? Det kan godt sige. Ja. Det vil jeg gerne høre. Så skal vi smøre i små stykker her. Sådan der. Og så skal vi ligesom moste sammen med melet. Og havregrynene. Ja. Så. Ligner mere banan og æble. Ja, det er det ikke. Det er smør. Se, så gør vi sådan her. Skal vi også? Nu gerne. Du har vasket fingrene, ikke? Ja. Med sæbe. Super. Jeg er bange for, at der kommer sæbe i maden. Ej. Du må helst ikke koste noget i æblerne. Nej, det er ikke. Eller i dig. Godt, du har været for. For morgen, ja. Jeg er aldrig ment for. Det er en lidt skæm. Nå, skal en lidt. Ja, det ser sjovt ud, at man kan gøre sådan. Det er simpelthen nogle lærvoks. Ja. Der er en bjerg til sådan lidt fnulleragtig. Jeg kan ikke se. Kan du se? Ja, det hedder også smulderdej, det her. Det dufter godt. Ja. Så skal vi bare lige have det til at hænge lidt sammen her. Jeg vasker lige hænderne. Se. Ikke så meget. Sådan. Så sprøjter du lige. Sådan. Sådan. Snart får det hele til at hænge sammen her. Så godt. Ja, det kan jeg godt se. Jeg kan sådan mærke, at det smuldrer mellem fingrene. Ja. Der er mange forskellige opskrifter på det, men jeg fandt bare så kan du også tørre det. Ja. Jeg fandt bare en på nettet, der var net. Og hvad hedder den, hvis nogen får lyst til at lave æblekage? Hvad googlede du? Jeg googlede bare æblekage med crumble. Ja. C-R-U-M. PLA, tror jeg, eller PLA. Ja. Ja. Og så dukker der en masse forskellige fra. Så kan man bare finde den, der har nemmest, ikke? Ja. Så tror jeg, at det her det er fint. Så skal vi til at
Skal jeg nogle æbler over? Det vil jeg godt gøre. Ja. Det er jeg gjort. Skal man skære sådan både? Ja. Og skal man have kernehus ud af, og så har jeg sørget for at finde nogle kæmpe store kæmpe æbler. Kæmpe æbler, ja. Det er fordi, ellers så skal jeg jo ordne mange æbler. Så derfor har jeg valgt nogle, der er lidt store. Så du skræller, eller skærer 5 æbler ud? Ja. Men jeg kan godt skære. Man kan også godt skære skrællen af. Det kan også godt være, at vi gør det. Ja. Men jeg kan godt skære, når det er så... Ja. Det der med at skære det der kandehus ud. Ja, skal du se, jeg gør en klar til dig her. Så kan du gå i gang. Jeg glæder mig til at spise din æblekage. Det kan jeg godt forstå. Det er også meget godt. Det er meget godt. Sofia? Mm? Jeg tror, vi finder en lille skål, vi kan smide dem op i. Ej, det er hvad? Det er helt godt bare at Melle, har du vasket fingre? Ja, det tror jeg, det er hvad, det har. Prøv at se her. Så lægger vi dem herop på. Og så bare lægge skrællerne derud. Ikke? Så tager du bare en af gangen. Og så skærer du bare... Okay. Fordi så... Måske skal jeg med i Sofia bytte kniv. Sofia er så ikke lidt skarpere end Mellis. Jo, nej. Malle, du er meget koncentreret, skat. Så bytter vi. Den er meget skarpere, den der sorte. Malle, kan nemlig godt få noget vendt den rigtigt. Hvad sker med fingrene? Ja, det skarpeste. Ja, sådan, du kan se takkerne på den. Bare pas på fingrene, ikke? Malle, kan du godt klare den der? Ja. Pas lige på. Den er altså lige skarp nok, den der. Det er godt. Skal jeg hjælpe dig, Malle? Nej, jeg kan ikke føle mig meget, hvad det er syg. Er du syg, skal jeg? Føler du dig syg, skal jeg? Ja. Håber du ikke at lave okay med mig, så? Mhm. Jeg skal ikke bygge kniv med Malle igen, jeg får lidt dårlige næver. Jeg kan snakke sådan. Den der skulle bare vende om. Sådan, Malle. Det er bedre. Den er ikke lige så skarp. Jeg synes, den er bedre. Jeg synes jeg også. Fisk, ja. For den anden kan jeg næsten ikke skære med. Nej, det er sådan. Den skal man, ja. Så skal man gøre sådan her. Men det kan jeg ikke gøre. Nej, det er også bare hurtigt. Så, op med det. Hey. Flot, Malle. Der gør man sådan her. Altså sådan gør jeg. Nå. Var det kernehuset? Ja. Mm. Det er et stort et projekt. Bare smid det her over skiden. Hvor? Der. Over i skrællet. Ja. Ikke? Og så når du får skåret noget ud her, så smider du det bare op. Okay. På den der, ikke? Så samler vi alle æblerne her op i. Og så skal dejen, den skal ud over her. Mm. Ikke? Smid bare det her over skiden. Super. Malle, prøv at lægge den der ned. Kan du have kniven helt oppe i ansigtet? Alt skal foregå, hvis du ikke bare skal, ikke? Sådan. Hada. Det gør ikke noget. Bare lad hunden tage det. Ja. Det er fint. Men husk altid at beholde kniven på spækbrættet. Ligesom far gør. Så. Skal jeg vise dig en god måde at gøre det på, Malle? Nej, det behøver du ikke have, hvor du har far. Okay. Så blander jeg morgen op. Sådan der. Det er altså ikke noget, der er lidt på. Nej. Det smager mig altså ikke. Og i virkeligheden har vi også tit lavet det med skræl på, uden at det egentlig gør det helt stort, synes jeg. Ja. Altså, det kan du gøre, jeg har ikke noget sådan her. Nej, det gør jeg ikke noget. Du tager bare godt tid. Godt, du holder kniven i spæt fra det, Malle. Det er okay, Malle. Så kan vi ikke bruge det æble der. Jeg fik det igen. Så
Så kan du begynde at hakke ud små skiver, skal den her. Nej, bare vent med den. Tag de små skiver først, skal jeg. Så du også får lidt over i fadet. Er det ikke en god idé? Jo. God idé. Det vigtigste er, at du har alle dine fingre, når vi er færdige, ikke? Jo, tak. Og oh, jeg yes. Ja, også os. Du må ikke skille mindre heller. Det kan jeg ikke. Det ved jeg heller. Det ved du hvad, det gør så heller ikke noget, hvis bådene ikke bliver sådan helt... Prøv at se, jeg har skåret dem helt skævt her. Ikke? Og det gør ingenting, fordi man kommer ikke til at se dem. Jo, man skal også skære dem ud sådan nogle små klumper. Nej. Altså, det vil jeg da. Nå, jeg sætter mig lidt ind i stuen til Sofia. Yes, yes. Okay. Vi kalder når det der krømme skoven på kagen. Det gør ja. Vi. Okay. Kalder dem. Aftale. Så skal der det her crumble dej på, så var det vi lavede lige før. Det skal bare sådan fordeles lidt jævnt ud over kagen her. Okay. Sådan der. Har du ikke gjort andet end æblerne er skrællet? Æblerne er skrællet, skåret i firkanter, eller skåret stykker, små stykker. Det er det eneste. Og så dejen ud over her. Der er masser af smør i det her jo. Så de bliver nærmest stegt i ovnen, ikke? Så har vi tændt ovnen på 200 grader. Og så skal den ind bagefter i 25-30 minutter. Så skal vi bare lige have lidt, lidt kanel ud over der. Okay. Så kommer kagen ud af ovnen om lidt, men prøv lige at se de to hunde. De er simpelthen så vilde med at lege med hinanden. Og det går altså ret vildt for sig nogle gange. Så kommer æblekagen. Åh, hvor ser den lækker ud. Ja. Det ligner en pølse derinde, men det er jo et stykke rødt æble. En pølse? Ja. Hvor ser du den? Det er et stykke rødt æble. Ej, hvor lækkert. Vi skal også have lidt creme fraise til, ikke? Hvad, Sofia, ser den ikke lækker ud? Jo. Nå, har du fået lidt bedre? Lidt. Nå, så læg dig lidt ned. Måske er du bare lidt træt, skat. Ja. Det er da en lækker æblekage. Ligner med en kanelkage. Ja, men den dufter også af kanel og sukker. Ja. Prøv at se de to hunde der. Ja. De leger den vildeste leg. Sådan foregår leg med dem. Carla og Mila nogle gange om aftenen. De er simpelthen nogle små vildbasser. Carla og Mila. Og lige nu ser jeg den store bagdyst, og så kommer der her, hvor det kl. 21, der kom den forestillelse på den der gode serie, Meet the Parents, og kommer toren, der er Meet the Fuckers. Og den skal jeg se her i aften. Men nu glæder jeg mig til æblekagen, så jeg tror, vi siger hej hej herfra, og have en god aften. Og creme fraise skal der til.